Nå, Saki, hvad tror du, vægten siger om lidt? 95. 95? Er det normalt? Jeg tror, jeg tager lidt på. Der er også mange gode desserter ude på hotellet. Det har der faktisk været. Jeg glæder mig til at smage den på lørdag. Nå, de er gode. Super. Alle sammen. Jeg tror, der er en 5-26 forskellige. De er meget gode. Det virker, som om journalisten har været på der, hva'? Ja, sådan er det jo. Man er vel i god form. Hvad siger Mark? Hvad skal du ramme? 187. Nå, det var da lidt overraskende, synes jeg. Ja, var det? Så det er meget godt, at jeg ligger på 86. Glæder du dig til at komme i kamp? Ja, i hvert fald. Det kribler i benene efterhånden. Efter at have gået og set så mange kampe, så det er dejligt at komme her. Så Danmark, de slutter af med et brag, er det ikke noget med det i morgen? Jo, forhåbentlig. Det synes jeg, det er en god idé. Jeg kan godt sige, at det kribler af benene for os begge. Vi går rundt og sparker til hinanden. Sådan lige når den ene ikke vil det, så kommer der bare lidt spark af. Det gør det mig. Jo. Og journalisten får også en. Men det må du også have oplevet, ikke?